Øh. Hej Nats. Hej Linda. Jeg er Linda. Jeg er Nalle. Og det her det er Jules juleshow. Sæson 2. Og i dag så tænker jeg, at vi kan have en lille Dr. Who-episode. Vi teasede det lidt i går. Men det er jo sådan, at hver gang det er jul, så i mange år, så vil der komme en julespecial af Dr. Who. Og det er nogle af de mest kendte episoder, tror jeg. Jeg ved det ikke. Så jeg har ikke set så mange af dem. Jeg har set 2, tror jeg. Ja. Ja, jeg har set 2. Måske 3. Måske løg jeg. Men du har set dem alle sammen. Jeg har ikke set de allernyeste. Okay. Men ellers har jeg. Ja. Har du en favorit? Ja, det har jeg. Og den har du også set, fordi den så vi sammen. Og det er Dr. Who's udgave af et juleeventyr. Ja. Til dem, der ikke har set den, det er sådan en virkelig funky en med fisk i luften og sådan noget. Jeg har faktisk jeg tror aldrig, jeg har læst eller set en anden udgave af et juleeventyr. Så jeg ved ikke, hvor meget de selv har digtet, eller Dr. Who farvede det. Men i alle tilfælde, mega god. Ej! Hvilken dag er det i dag, Nats? Den 9. december. Ved du hvad, vi skal spise 9 pebernødder. Ja, skal jeg. Så lad os starte med den første. Ja, det må vi hellere. Det er for travlt. Jeg var bare så klar på. Ja. Apropos et juleeventyr, så kan jeg jo lige lave reklame for, at man kan se et juleeventyr som teaterforestilling på Odense Teater frem til den 23. december. Cute. Og instruktøren er faktisk selveste teaterdirektøren i Odense, Jakob Schødt. Så, og jeg ved, den er god, fordi den har sådan et billede på Aarhus Teater før, og jeg har set den på Aarhus Teater. Det lyder godt. Ja, jeg skal også se, eller jeg har været inde og se en juleforestilling i år på det tidspunkt. Den 3. december var jeg inde og se Mumitroldene opdager julen. Eller Mumidalen opdager julen. Jeg kan ikke lige huske det præcise navn. Det er en uge fra nu. En uge og 12 timer eller sådan noget. Det tror jeg bliver rigtig hyggeligt. Det skal jeg ind og se med min lillebror Frederik. Nå, hvor hyggeligt. Ja, så det håber jeg bliver godt. Han elsker at være i teateret, så det er ret luksus. Ja, det er også hyggeligt. Ja. Aarhus Teater spiller de Julefeber i år. Julefeber? Det skal mig og Sandra. Ja, Julefeber. Som i Julefeber. Ja. Oh my god. Det er faktisk en af mine yndlingsjulesange. Så den har jeg tænkt mig at sætte på en dag. Det er ikke mit dag i dag, men en af de andre. Ja, den sang elsker jeg. Jeg hører den sådan nok gennemsnitligt hver anden uge. Hele året rundt. Men jeg hører også meget musik. Ja. Nu lige julekalenderen. Julefeber. Jeg så den ikke. Jeg vil gerne se den. Min mor elskede den. Min mor synes den var lige noget for hende. Men jeg så ikke julekalenderen derovre. Så ja. Men ja, når jeg er til dem, der er nysgerrige, så jeg kan ikke huske, om jeg har set andre juleepisoder også. Men en anden, jo det har jeg, ikke noget. Men en anden juleepisode, som jeg kan huske tydeligt, det er den i sæson, mellem sæson 2 og sæson 3. Hvor det er første gang, man møder Donna. Og den var okay, den er fin. Jeg glæder mig til at møde hende mere. Men jeg vil ikke spoile, hvad der sker i den, men jeg callede totalt et kæmpe plot point. Så jeg er ret stolt. Okay. Jeg kan sige det sådan der efter episoden. Men ja. Jeg kan også godt lide den med The Snowman. Den er også ret god. Jeg kan ikke huske, hvilken sæson det er. Jeg har ikke set det nu. Ja, den kan jeg se frem til så. Ja.
Jeg kommer også til at se det nye her til jul, tror jeg. Ja. Ja, jeg tror Markus vil vise mig den, så det bliver hyggeligt. Det lyder meget sandsynligt, tror jeg. Ja, egentlig så ser vi det hele sammen, men han har sagt, at han gerne vil se alt det nye med mig også. Så det kan jeg ikke sige nej til. Nice. Men jeg laver også sådan en fresh start. Rimelig meget. Ja. Så vi må se, hvornår jeg får episoden, der kommer ud i dag, og se. Ja. Men ja. Skal jeg sætte noget musik på? Ja, det må du gerne. Så den her sang er faktisk også fra en julekalender. Nu har vi jo snakket lidt om julekalender i dag også. Det er titelmelodien fra faktisk jeg tror, det her er min yndlingsjulekalender af dem, af dem jeg har set. Ja. Og jeg fik faktisk spoilet, hvilken det er også min yndlingsjulekalender. Ja. Ellers så har vi... Ja, det er også min yndlingsjulekalender. Ellers så har vi nemlig overrasket hinanden med sangene. Men i dag, der kommer jeg lige til at få det spoilet. Ja. Og det er Pagten, som vi skal høre titelmelodien fra nu. Bedste julekalender. Ja. Glædelig 9. december. Glædelig 9. december. Se med i morgen.